show you something. Tak. Goddag og velkommen til Køkken Fandango Bango. I dag skal vi lave sådan lidt gemmesager. Vi skal sylte nogle hyldeblomster, og så skal vi lave nogle tomater, der var sådan lige, altså, de er lidt bløde i det. Så i dag laver vi sådan en kompot ting, noget man kan lave nu, stille på køl, og så kan det holde, og man kan bruge det til alle mulige fiserblade. Vi starter med tomaten. Og det vi gør, det er, at vi tager et løg. Og det må godt være sådan lidt groft. Sådan noget lignende. Swing. Op i sådan en... Der skal være sådan lidt overflade på. Det her, det er sådan en sauteuse-agtig lignende noget. Det kunne også bare være en lidt større gryde, men stor overflade gerne. Og så tager vi tomaterne. Og smider vi. Tager bare de der stilke med. De er vasket og det hele nummer, så det betyder ikke en skid. Der er masser af sådan parfumeret tomatsmag i stilkene. Jeg skal bare lige huske at tage dem fra bagefter. De smager ikke så godt, for at sige det mildt. Så har vi dem der. Så skal vi have en lille smule eddike i. Noget, der minder om en deciliter måske. En lille smule vand. Og lidt sukker også. Og basilikum. Ja, nu er opvaskemaskinen færdig. Kan jeg høre. Så det her, det sætter vi egentlig bare over at koge. Lige så stille. Og det skal egentlig bare sådan koge i smadder, om man vil. Altså koge ud til sådan en kompot-ting. Det tager typisk... Ja, nu 10 minutter, så tror jeg, den er der. Det tager ikke lang tid. Bip. Jeg plejer lige at give det en lille smule æblemost også. Jeg ved godt, det er ikke sådan lidt uhændigt at have sådan en æblemost her derhjemme. Men altså, det er jo sådan der. Det smager godt. Så næste levende billede, det er næsten det samme. Det er de her kære hyldeblomster. Dem sylter vi, og der kan man egentlig bruge... Man kan både bruge lagen, men man kan også bruge blomsterne. Så der laver jeg sådan en 1-1 lage. Altså en del eddike og en del sukker. Den var der. Og den skal bare koge op. Så er det faktisk det. Der kan man putte en lille smule, hvis man har lyst til at putte sort peber i, eller alt muligt andet grej, så kan man selvfølgelig gøre det. Det har jeg ikke sådan rigtig lyst til. Og så skal vi egentlig bare have syltet dem her. Det er sådan lidt temperamentsspørgsmål, om man vil pille dem af, eller ikke pille dem af. Jeg kan meget godt lide at tage dem hele. Så det eneste, jeg fjerner ved dem, det er, at jeg fjerner bladene. Hvis der er nogen af dem. Okay, så de her sådan lidt større skærme, der klipper dem bare lige. Så passer de bedre ned i boksen. Flips. Og det er jo nu. Ja, det er selvfølgelig nemt at sige nu, når det er video. Men altså, vi skriver 5. juni eller sådan noget lignende. 6. juni. Juli. Og det er altså... Det er ved at være sidste udkald for hyldeblomster. Så det med at få syltet nogen og lavet noget saft og alt sådan noget heller. Lige snart, at lagen er færdig. Og det er den jo lige snart, den har kogt. Lige snart sukkeret er opløst, så hælder man det over her. Og lige med mange ting, synes jeg egentlig, specielt når det er urter, der synes jeg egentlig, det er meget rart, at lagen er kold, når man hælder over. Men lige med hyldeblomster, der kan jeg godt lide, at lagen er varm. Fordi så får man... Altså, det trækker virkelig noget smag ud i selve eddikelagen. Og det er mega fedt at have sådan til, hvis man nu laver en... Altså lige tage ud over en tomatsalat eller en sauce eller et eller andet, eller der er det bare fedt, at man har den her sådan helt parfumerede lage. Det smager super godt. Nu er der i hvert fald gang i tomaterne her. Nu koger de lige så fint. Så skal de bare stå og møffe og hygge lidt. Nu ved jeg præcis, at vi har 9 minutter tilbage på SD-kortet, så jeg tænker, at de skal have omkring 9 minutter. Det trækker ikke helt så mange watt, som komfuret på substans der på. Det gør det altså ikke. Ah, nu kommer den. Så er sukkeren opløst til den her. Så er det faktisk bare det. Så skal det bare hældes op og fylde blom skærmene. Så ruller det. Godt, så ser det sådan set bare sådan her. Det kan man heller ikke dufte nu, men det dufter fisbrændt brødt, men godt nok godt.
Sådan helt stikkende grøn syre og bare super parfumeret. Ej, se, der var en lille dyr. Og det kan man jo bruge til alt muligt. Man kan... Altså skærmene i sig selv kan man jo spise ovenpå et stykke grå fisk eller noget i den dur. Og lagen kan man putte i sin mayonnaise, hvis man har mod på det. Og ja, smag til i saucer, gryderetter, alt muligt. Hak det helt fint og kør det i en dressing. Det kan lidt af det hele, og det kan holde sig i 1000 år. Ej, måske ikke 1000 år. Men hvis man passer godt på, eller hvad man putter fingrene alt for meget ned i, så kan det godt holde sig til at komme hyldeblomster igen. Altså næste år. Vi er blevet enige om, at den er færdig nu. Mig og min hund. Den skal bare lige have lidt salt og lidt peber. Så har man den her kompot, som kan bruges til... Altså hvis man nu spiser et stykke ost, eller man fik en bruschetta, eller man... Jeg vil ikke sige, at man kan putte dogen på sin leverpostej. Men det kunne man nok godt, hvis man virkelig gerne ville. Men den kan sådan lidt af det hele. Spises kold og spises varm. Eller bare ligesom sådan en basissauce, hvis man laver bolognese, kunne man godt lige putte lidt af det. Det må man selvfølgelig ikke i en bolognese. Så sidder der en eller anden italiener og siger, at det må man ikke putte i en bolognese. Det der. Ja. Cool. Så ryger det bare op i sådan en her. Hvis man nu tænker, at det sådan for alvor skal holde længe, så skal man putte det op i et sylteglas. Så skal man sætte sylteglasset ind i ovnen på 100 grader i en time. Altså lukket. Så holder det lige så lang tid, som man selv gør. Næsten. Ikke for evigt, men det er delvist tæt på. Bum! Okay, så går nok kedeligt uden, hvis der er sådan nogen der. Sådan er det altså. Det er de barske realiteter. Syltede hyldeblomster. Og tomatkompot med masser af løg og urter. Det var det hele for i dag. Tak fordi I så med. Kan jeg tage hunden op og sige det? Kunne det ikke være tilpas plat? Sally? Vi skal komme her. Vi glemte at sige husk at like og subscribe. Og det var Sally, der synes, at det skal I huske. Det er fandme et billigt trick, det her. Stå med en hundevalp, ikke? Men gør det. Og tak for i dag. Hej hej! Hej hej!